I den her del af pencasten, så vil jeg se på, hvordan tidskompleksiteten den bliver påvirket af, hvordan jeg vælger min Turing-maskine til at være. Så jeg vil se på, hvad der sker, hvis nu jeg havde flere bånd. Det kunne jeg godt tage. Eller hvis jeg havde non-determinisme. Og der kommer ind til flere overraskende resultater, og vi opdager faktisk, at der er noget, vi ikke ved. Allerførst, lad os lige prøve at se på det sprog, vi havde fat i før. Det her sprog er alle de strenge, der var på formel 0 i kode, 1 i kode. Og vi har set, at A kan afgøres af en etbunds Turing-maskine, der bruger kvadratisk tid. Vi har også set, at det kan afgøres af en Turing-maskine, der bruger n log n tid. Nu skal vi faktisk se, at det kan afgøres af en Turing-maskine, der bruger lineær tid, hvis vi vælger at mærke tillader to bånd. Lad os prøve at tillade to bånd. Her har vi det ene bånd. Og her har vi det andet bånd. Og ideen i den her Turing-maskine, som bruger to bånd, det er, ja, vi skal placere input på. Første bånd, der står det til at starte med. I første trin af vores algoritme her, der ser vi selvfølgelig lige først efter, at alle etter står til højre for alle nuller. Når vi så har gjort det, så kopierer vi alle etterne ned på bånd 2. Og når vi så har gjort det, så laver vi sammenligning, fordi så placerer jeg begge hoveder længst til venstre. Og så ser jeg, står der modsvarende symboler. På de to bånd står der 0 på det ene, 1 på det andet. Hvis det gør det, så er det godt, så flytter vi begge hoveder et felt mod højre. Står der nu modsvarende symboler på de to bånd, så er der 0 på det ene og 1 på det andet. Ja, det gør der. Fint. Så kan vi flytte hovedet intakt mod højre igen. Passer det stadigvæk, at der står et 0 på det første og et 1 på det andet? Ja, det gør det. Og nu flytter vi mod højre igen. Opdager, at på bånd 1, der har vi set alle nullerne. Og på bånd 2, så står der ikke mere. Jamen, så skal vi acceptere. Og spørgsmålet er, hvad er tidskompleksiteten af den her maskine så? Ja, men lad os nu se. Der er noget med, vi laver det første scan for at tjekke, at alt er vel. Det tager ord ind. Skridt, hvor end det er længden af vores input. Og i den næste fase, så kopierer vi. Og det kan også højst tage ord end skridt. Og så i vores sidste fase, der sammenligner vi. Og her skal vi også kun scanne vores streng en gang. Vi skal ikke gå frem og tilbage. Det vil også tage ON skridt. Alt i alt så giver det jo ON skridt. Så det ikke kan gøres i lineær tid, hvis jeg har to bånd. Og det store spørgsmål er så, hvad er sammenhængen mellem flere bånd og et bånd, hvad angår tidskompleksitet? Og der er et lidt overraskende resultat der. Det kommer her. Den sætning, vi er fat i, den siger, at lad M være en K-bånds Turing-maskine med tidskompleksitet T af 1. Så gælder det jo, at M kan simuleres af en etbånds maskine. Det viser vi sådan set godt. Og så kan M simuleres af en etbåndsmaskine. Med tidskompleksitet. Og her kommer det. Og det er det, der er så overraskende. Det er kun kvadratisk meget værre. O af T er inde i anden. Det er kun kvadratisk værre. Og bemærk en anden ting også. K indgår ikke.
antallet af bånd er fuldstændig irrelevant. Det er uden betydning for, hvor meget værre etbåndssimuleringen er. Så om vi så går fra en 400-båndsmaskine ned til en etbåndsmaskine, så bliver det kun kvadratisk meget værre. Det er lidt overraskende, at det er sådan. For helt at forstå det, så lad os prøve at se, hvordan det kan være. Her kommer beviset. Beviset er ikke så underligt igen. Beviset er faktisk bare, at vi genbesøger den simulering, som vi havde fat i til anden kursusgang. Så vi skal lave en analyse af tidskompleksiteten af vores simulering. Hvordan var det nu, vores simulering den var? Jo. Lad os prøve at se på en maskine, hvor vi har flere bånd. Her har vi det ene bånd. Her har vi et bånd mere. Og der er flere bånd endnu. Og der var K i alt. Og på det første bånd, der stod der måske AB, og læsehovedet var der. På det andet bånd, så stod der AB, læsehovedet var der. Og på det tredje bånd, der stod der BBBB, og læsehovedet var der. Hvordan kan jeg fange det, hvis jeg har et bånd kun? Jo, lad os lige prøve at se. Så jeg har altså kun et bånd. Det går vi her. Og der skal jeg skrive hele båndet. Hold, lad os se på det første bånd herovre, der står det AAB. Så skriver jeg her. AAB. Og læsehovedet, det stod på B. Så her sætter jeg en prik. Og markerer det. Så skal jeg have et skilletegn. På det andet bånd, der stod der AB, læsehovedet stod over A. Der skal stå AB, læsehovedet satte jeg her. Og når prikken satte jeg her, så sætter jeg skilletegn. På det tredje bånd, der stod det BBBB, læsehovedet stod over andet B. Der er BBBB. Her står læsehovedet. Yep. Og så skal være et skilletegn. Og så er det egentlig så, at jeg for at simulere et skridt, så skal jeg først se, hvor prikkerne står, for det svarer til, hvor læsehovedet vil stå på den oprindelige maskine. Så opdaterer jeg båndindholdet og flytter prikkerne svarende til, hvordan læsehovedet skulle flyttes. Så simuleringen er et skridt. Det første, jeg gør, det er at finde ud af, hvor prikker står. Dernæst, så opdaterer jeg båndindhold. Og flytter prikker. Der er lige en ekstra lille subtilitet, fordi hvis vi kigger her, og det nu var sådan, at jeg skulle flytte læsehovedet på den oprindelige maskine mod højre, så skulle jeg jo faktisk sætte et blankt tegn ind her. Og hvordan gør jeg det? Ja, det gør jeg ved, at jeg tager alt det, der står her, flytter en tak mod højre. Så det kan jeg godt risikere at blive nødt til. Så her skal jeg også sige, skub indhold om nødvendigt. Jeg kan skubbe alting et felt mod højre. Så det er de to ting, jeg skal gøre for at simulere et skridt. Og lad os prøve at se, hvor lang tid det her det tager. Jo,
Lad os se, hvor mange skridt er der i den oprindelige maskine. Der var TAN skridt. Det var der oprindeligt. Og så er der også en anden ting, vi skal huske. Det er, vi skal jo undervejs, når vi laver skridt 1, så skal vi gå hele vejen hen langs her. Og når vi har gjort det i skridt 2, så skal vi gå hele vejen langs med her. Og opdatere båndenhold og flytte prikker. Spørgsmålet er, hvor meget fylder det her båndenhold? Det fylder jo faktisk store O af T i N felter. Hvorfor gør det det? Jo, svaret på det, det er, at der kan højst tages store O af T af N felter i brug. Hvorfor er det sådan? Jo, fordi i hvert eneste skridt, maskinen, den oprindelige maskine laver, så kan jeg risikere at besøge et felt, jeg aldrig har besøgt før. Og hvis jeg højst bruger T af N skridt, så kan jeg højst tage størrelsesorden T af N felter i brug. Derfor, når jeg skal finde ud af, hvor brikkerne står, så skal jeg scanne den del af båndet, som er taget i brug, og den er i størrelsesorden T af N. Tilsvarende opdatere båndenhold og flytte prikker, det tager også 2 T af N. Og hvis jeg husker, at det her det er et skridt, så tager det store O til en skridt. Og alt i alt, så er det store O til en skridt, det tager at simulere et skridt, gange antallet af skridt, dem er der til en af, en størrelseorden af det, det er så selvfølgelig O. Til en af en skridt. Så meget værre bliver det, hvis jeg går fra en flerbåndsmaskine til en etbåndsmaskine.